I den her video, der vil jeg prøve at udvide vores tidligere epidemimodel til en version 2. En version 2, som prøver at lappe på nogle af de indbyggede svagheder, som var i den første model, vi kiggede på. Og den første model, vi kiggede på, den her, som gav anledning til eksponentiel vækst, den var jo rigtig god til at beskrive starten af et epidemiforløb, men vi vidste godt, at der var nogle indbyggede svagheder i modellen. Hvilket sås tydeligt af, at antallet af inficerede bare gik mod uendeligt. Vores eksempel allerede havde oversteget det totale antal mennesker i populationen. Og det, der var problemet med modellen, det var, at i takt med, at antal smittede eller inficerede voksede, så glemte man heller at tage højde for, at de her mennesker, de så ikke kunne blive smittet på ny. Og det, som modellen heller ikke tager højde for, det er, at nogle af de smittede, de jo faktisk kommer igennem sygdommen og bliver immune over for den, og således heller ikke giver anledning til nye smittede. Okay, og den her nye udvidede model går ofte under navnet SIR-modellen. Den deler sådan set befolkningen op i tre kategorier, nemlig dem, som er modtagelige for smitten. Det er det, der på engelsk hedder susceptible, og der er navnet S. Dem, som er inficerede og er smittet med sygdommen, de er infected, og så dem, som er blevet immune for sygdommen, dem, som har gennemlevet sygdommen, er for recovered, og lidt morbidt kan man sige, at dem, som er desværre er gået hen og døde af sygdommen, de ligger så også i den her kasse. Så ideen i modellen det er, at hver enkelt individ, hver enkelt person ligger i en af de her tre kategorier, så enten så er du modtagelig for sygdommen, enten så er du er smittet, eller du har været smittet og nu er blevet immun. Ideen er så, at der er et flow imellem de her kasser, så hvis du er inficeret og er blevet immun, så har der været et flow herfra og tilsvarende. Så kan du gå fra at være modtagelig til at blive smittet, men du kan ikke gå fra at være modtagelig for smitten til bare at blive immun, så der er tilsyneladende ingen, der er født immun over for den her coronavirus, som det er. Ligeledes så kan du heller ikke, når du er blevet immun, så kan du heller ikke blive modtagelig igen. Hvis du er smittet, så kan du ikke blive modtagelig igen osv. Så der er så at sige kun en flow den her vej igennem. Og normalt så den her SIR-model, det er noget, der er koblet op på noget, der hedder differentialing, og noget, som typisk kræver højniveau matematik og er rigtig interessant. Men i det her, der vil jeg forsøge ud fra taleksempler, og forklare sådan mekanismen omkring det her. Og det er faktisk ikke så vanskeligt, og i virkeligheden ganske logisk bygget op. Det der ideen, det er ligesom før, sådan set at finde ud af, hvor mange smittede er der dag for dag, og dermed også, hvor mange er modtagelige dag for dag, og også, hvor mange er recovered eller immun, har gennemlevet sygdommen dag for dag. Så det er egentlig det, vi skal prøve på at gøre. Ligesom tidligere, så skal vi jo have nogle startantagelser, og det er igen i lighed med tidligere, det er, at jeg antager, at antallet af personer, populationen er 100.000. Vi starter med et antal smittede på nuværende tidspunkt, som er 50. Antallet af møder per dag er 30, og sandsynligheden for smitteoverførsel ved sådan et møde, den er 1% eller 0,01. Så det vil altså sige, vi har altså her 50 til at starte med, og hvis vi antager, at der er 0, som er blevet immun eller har gennemlevet sygdommen endnu, så må der så være 99.950 modtagelige for smitten. Og det er sådan set, går vi bare frem, ligesom vi gjorde i den tidligere model. Det vil sige, at det vi gjorde, det var jo først at beregne andelen af smittet, hvor stor en procentdel er egentlig smittet af befolkningen. Hvad er dermed sandsynligheden per person, for hver enkelt person for at blive smittet den pågældende dag, og dermed hvor mange nye smittede kommer der til på den dag. Og andelen af smittede, den er jo som før, den er jo 50 ud af 100.000, og det er jo 0,0005. Så hvad er dermed sandsynligheden for at blive smittet per person? Jamen det må jo være de 0,00005 gange med antallet af møder per dag som 30, og gange med sandsynligheden for at blive smittet ved et sådan møde, og det er så 0,005.
præcis ligesom i den tidligere model. Der hvor de så adskiller sig en lille smule, det var, at hvor mange nye smittede kommer så til, jamen der tager vi jo hver enkelt persons smittesandsynlighed eller smitterisiko, kunne man sige, som jo ikke er særlig stor. Til gengæld er der ret mange mennesker i befolkningen, så det resulterer jo alligevel i, at der kommer nye smittede til. Men det må så være den smitterisiko eller smittesandsynlighed, der er per person, og ganget med antal personer, der er modtagelige for smitten. Og det vi gjorde den sidste gang, der gangede vi med, hvor mange mennesker der var i befolkningen overhovedet, som var 100.000. Men de 50 af dem er jo allerede smittet på nuværende tidspunkt. Så der er jo kun 99.000. Ja. 99.950 modtagelige. Så det er altså de her over, vi skal gange med. Og det gør jo hovedregningen lidt mere irriterende. Og det er også derfor, hvor stor er forskellen. Den er jo ikke særlig stor. Det her, det giver i hvert fald, det giver så 14,9925 og ikke 15, som det gjorde det tidligere, hvor vi gange med 100.000. Så ikke så stor en forskel. Men det må jo så betyde, ja, det må betyde, at der nu er kommet 14,925 nye smittede til, og de er jo så til gengæld forsvundet fra dem, som før var modtagelige. De er jo ikke længere modtagelige. Så det vil sige, at antallet af modtagelige for smitten, det er nu reduceret fra 99.950 til kun at være 99.935,075. Yes, vi tager alle decimaler med her. Okay, hvor mange nye smittede er der så? Ja, man kunne godt tro, det var 64,9925, som man skal lægge det her til. Men det vi mangler at tage højde for, det er, at der i mellemtiden også er nogen, som er forsvundet herfra, fordi de er blevet, de har gennemlevet sygdommene. Man kan sige, at de er blevet helbredt, eller ja, det kunne jo også betyde, at man var død af sygdommen. Og det mangler vi at tage højde for, og det er også nyt i den her model. For at kan beregne antallet af nye immun, altså hvor mange forsvinder fra den her kasset, over til den her kasse, jamen så er jeg nødt til at indføre en ny antagelse. Nemlig, hvad er egentlig sandsynligheden for at blive immun per dag? Og det må jo have noget at gøre med, hvor lang tid man egentlig er syg, hvor lang tid varer sygdommen hos den enkelte. Og hvis vi antager, at sygdommen den løber og strækker sig hen over en 10 dages penge, så kan man antage, at sandsynligheden for at blive immun per dag, altså på en given dag, den er en tiende del. Eller 0,1. Det betyder jo så, at ud af de 50 inficerede, vi havde, så må man forvente, at en tiende del af de her, de går fra at være smittet til at være rask på en given dag her. Så med andre ord, antallet af nye immune, det må være antallet af smittede gange med sandsynligheden for at blive immun af dag, som var 0,1 eller 10%. Så det her, det er altså 5. Okay, den kan man lige tænke lidt over, men det i hvert fald betyder, det må være, at der er kommet 5 nye til her i antallet, som er immune. Der var jo 0 til at starte med, men nu er der så 5, som er kommet igennem sygdommen på den ene eller anden måde. Og dermed er antallet hernede nu 5. Og hvad så med antallet inficeret her dag 1 efter vores modelstart? Jamen, det vi husker, det var, at der kom jo knap 14,9925 nye smittede til. Men der forsvandt til gengæld 5, som blev immune. Det vil sige, at alt i alt, så skal vi altså lægge 14,925 fra og lægge til og trække 5 fra. Så det vil sige, at vi er oppe på 59,9925 smittede her dag 1. Og det er sådan set det her system, vi kan prøve at fortsætte. Det her, det giver os jo så den nye smitteandel heroppe. Altså, nu har vi en smitteandel på 59,9925, ja, det er et skønt tal, divideret med 100.000, som altså er 0,00055
9, 9, 9, 2, 5. Og går man så frem som før, det vil sige, at vi tager andelen af smittet ganger med antal møder og smitterisikoen ved hver møde, så får man altså den nye smitte, risiko, smittesandsynlighed for hver enkelt person. Og det skulle vi jo så gange med, hvor mange modtagelige for smitten var der, og det var jo reduceret til det her tal. Og alt i alt, så får vi altså et antal nye smittede fra dag 1 til dag 2. Det er altså 17,986 og så videre derude. Hvad så med antallet, som er blevet immune? Jamen, det nye antal smittede her, det var jo 59,9925. Og vi må antage, at da sandsynligheden for at blive immun per dag var 10%, så må vi jo regne med, at 5,99925 ophører med at være smittet og i stedet er blevet immun, altså er gennemlevet sygdommen på en eller anden måde. Så det vil altså sige, at vi så ajourfører vores schema hernede til dag 2 nu her, så er der altså kommet 17,986 nye smittede til, og der er forsvundet 5,99925. Det vil altså sige, herop antallet af modtagelige er faldet med de her knap 18 til nu 99.917. Antallet af immune er nu vokset fra 5 til 10,99925. Og antallet af nye smittede er vokset fra 59,9925. Ja, der har vi lagt de her knap 18 til og trukket dem, som er forsvundet derfra. Er 6. Så det vil sige, at antallet af nye smittede er nu oppe på knap 72. Og så kan man så beregne den nye smitteandel og så videre. Og jeg tænker, det er sådan rimeligt oplagt, at de her beregninger nemt kan fortsættes, men det giver god mening at hoppe over og prøve at lave dem i et regneark, så tingene går en lille bitte smule hurtigere. Så hvis vi prøver at hoppe over i et regneark, og simpelthen lige prøver at kigge, så har jeg forsøgt at kode det, og vi kan måske se, at de tal, jeg står her, det er de oprindelige tal, og så efter første gennemløb her, og nu har jeg kodet alle de der beregninger ind, så det simpelthen bare bliver lidt simplere. Det betyder, at her i regneark, der kan jeg bare kopiere sådan fremgangsmåden ind for at regne videre til næste. Så det her, det var altså, kan man sige, dag 2 efter vores modelbegyndelses. Og vi kan måske genkende, at det er de samme tal, der står heroppe. Så det vil sige, at vi er nu oppe på knap 72 smittede altså. Det graferne herovre viser, ja, den øverste her, den skulle gerne vise antallet både af de modtagelige, altså S-delen, og så også de inficerede og dem, som er kommet igennem forløbet, altså dem, som er recovered her. Nu ligger de orange og grå her nærmest oven i hinanden. I kan se her, det er jo nærmest det samme tal, der står i hvert fald på den skala her, ikke? Hvor sådan en spring her, det svarer til 20.000, så det kan være lidt svært at kende forskel på. Den her nede, den viser så antal smittede, så det, altså den orange heroppe fra, og den stiplede her, det er faktisk vores model 1, altså den eksponentielle, simple model for tidligere. Og i takt med, at vi regner os frem, så var ideen jo, at den burde passe godt i starten af forløbet her, så man burde faktisk ikke rigtig kunne se den store forskel på den her model og antallet af smittede, og så må vores tidligere eksponentielle model. Men et stykke hen i forløbet, i takt med, at antallet inficerede vokser, så skulle vi gerne kunne begynde at se, at der er lidt forskel. Så hvis vi så prøver at regne lidt skridtvis nogle dage fremad, så kan vi se, at det her, det er bare kurverne her forløber derudad, dag for dag. Vi er nu oppe på 179 smittede cirka, og det ligner jo næsten, at det bare går helt vandret her på den skala. Hernede kan vi se, at det faktisk følger den der flade start af den eksponentielle forløb. Der er ikke den store forskel, men i takt med, at vi kommer længere ned her, lige på at regne 4 dage længere frem, nu kan man begynde at ane, at den blå kurve begynder at dale lidt her. Så der er nu et fald på knap 1000 her. Og hvis vi regner lidt videre frem, så kan vi se,
muligvis hernede, at den orange begynder at adskille sig lidt fra vores model 1, vores eksponentielle model. Og det bliver mere og mere tydeligt her, så hvis man prøver lige at køre en 4 dage længere frem, så begynder man at kan se tendenserne her i. Det her, det afviger altså. Så der begynder at være noget forskel på modellerne her og deres forudsigelser. Så det her, det kan man altså lige fortsætte med. Så hvis vi regner lidt videre, så ser det nu sådan her ud. Og man begynder også herop og kan se forskellen på dem, som er aktuelt er smittet, og dem, som er blevet immun, altså som har været smittet og er kommet ud på den anden side. Hvordan vil det her fortsætte? Jamen det burde jo peak og nå et eller andet top på et eller andet tidspunkt. Vi kan jo prøve at kigge på, hvornår det sker ved at regne lidt videre frem. Hvordan ser det ud nu? Nu kan man se, at det begynder at vækstraten begynder at aftage igen her på en eller anden måde. Det begynder at gå langsommere og langsommere. Og hvis vi regner et stykke længere frem, så kan vi se nu, at nu har vi nået et eller andet top. Så nu har epidemien på en eller anden måde toppet her, og har nået et maksimum antal aktuelt smittet, altså nogen, som endnu er smittet, og er begyndt at aftage igen. Så epidemien har nu toppet her, ifølge vores model, godt 40-45 døgn inden efter start her. Og hvis vi regner frem, hvis vi nu regner for eksempel, ja, det er en 3 måneder hen eller sådan noget. Så kan vi se, at nu er epidemien faktisk mere eller mindre død ud her. Og vi kan se alle kurverne sammen her. Vi kan se, hvordan at antal modtagelige aftager og går mod 0 her. Og den grå kurve her viser dem, som har været igennem smitten og nu er blevet immun, altså er kommet ud i den anden ende. Og hvor er nogen jo? Desværre er døde af sygdommen her. Og vi kan se, at i den her model, sådan som det er, der vil faktisk alle de 100.000 mere eller mindre være nået og være blevet smittet i løbet af det her epidemiforløb. Men det er altså sådan, at den her SIR-model, den forudsiger, hvordan epidemien vil forløbe. Og vi kan godt se, at den oprindelige model, jamen de første 15 dage forløbet, der ligner det, så at sige, meget godt. Men så begynder der altså også at være så mange inficerede, så den mere fine model, siger model her, den indfanger forløbet noget bedre end vores eksponentielle vækstmodel, den gør. Det der så er, det er noget, at man kan begynde at lege lidt med parametrene, som er i den her model, men det vil jeg vende tilbage til i en senere video, hvor jeg også vil prøve sådan at generalisere, fordi for at man rigtig kan lege modellen, så er det rart lige at vide præcist, hvordan jeg har kodet det her, hvilke parametre der sådan mere generelt indgår. Men det kommer i en senere video, hvor vi altså vil generalisere de her beregninger og indføre noget lidt mere bogstavnotation. Men det var alt for nu. Tak fordi I kiggede med.